Kære kirkeminister, jeg vil gerne indlede med at sige tak, fordi at du har sat den grønne omstilling højt på din dagsorden. I Grøn Kirke arbejder vi for den grønne omstilling i de danske kirker, der også har et ansvar for at værne om alt det skabte. Det arbejde har du som siddende kirkeminister vist, at du har blik for. Vi har udarbejdet en række forslag til handlinger og aktiviteter, som vi har fremsendt til Kirkeministeriet. Det er en liste med forslag, som Kirkeministeriet kan bidrage med at gennemføre til gavn og til glæde for den grønne omstilling i de danske kirker. Vi glæder os til det fortsatte samarbejde og til at drøfte disse konkrete forslag til handling. Når det gælder den fælles fremtid, så er det vigtigt at stå sammen. Derfor tak for godt samarbejde, men lad os ikke gå i stå. Lad os fortsat arbejde for en grønnere fremtid, hvor vi i fællesskab tager hånd om det skabte. Lad os sige,